Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Det I kan se her i baggrunden, det er Dansomatic, der er forestilling her en dejlig fredag eftermiddag på Viborg Nytorv. Vi står heroppe på Viborgs flotte nye torv, og der skal I en gang med en masse. Hvem er det, I er? Vi hedder Dansomatic, og Dansomatic er en danseautomat. Og i danseautomaten kan man smide mønt i, og så kan man vælge en af fem koreografier. Og vi er fem dansere på, så man er med i nogle af dem og ikke med i nogle af dem. Det er lidt forskelligt. Og tre dansere er kommet hele vejen fra Taiwan, og så to danskere med. Og vi har så turneret rundt her i de sidste uges tid. Vi har været i Silkeborg, Horsens og Aarhus, og nu er vi i Viborg og skal videre til Kolding senere, og havde Sten i morgen, og der kommer også noget Fredericia og Randers og så videre på vores tur. Så hvordan er I kommet i gang med sådan noget? Jamen det er Martin, der står bag det. Han har ligesom fået den her idé, konceptet om Dansomatic, danseautomaten. Så den har faktisk eksisteret siden 2013, og så er den blevet udviklet siden. Jeg blev hyret første gang som danser i 2014 på projektet, og sidste år var jeg så heldig at være med i Taiwan. Også hvor vi havde en måneds projekt der, og nu er det så dem fra Taiwans tur til at komme her og arbejde sammen med os. Og I går i gang om et øjeblik, men ja. Hvad er det, vi går ud på? Altså, hvordan fungerer? Jamen, altså, det fungerer sådan, at vi skal jo ligesom have publikum til at interagere med det kunst, vi laver. Så uden publikum, så er der heller ikke noget show. Så publikum skal simpelthen selv hen og vælge den her dans, de gerne vil. De kan læse om de forskellige danser, der er med i koreografierne. Og simpelthen ud fra det vælge, og så udspiller det sig simpelthen live foran en. Så det er faktisk en jukebox, en danse jukebox, det er et rigtig godt udtryk, ja. Og så er du heller ikke et helt ukendt ansigt her i byen. Nej, jeg har været i Viborg nogle gange. Jeg koreograferede Valhalla musicalen tilbage i 2011 med Sigurd Barrett og Peter Madsen og Torben Teglgaard og så videre. Og har undervist på musical talentskolen, da den eksisterede, ikke? Så, men nu er det her din dagligdag, eller kombinerer du med noget andet også? Jeg freelancer, så det er jo den her måned er det ren performance, men ellers så underviser jeg også meget. Og jeg er også med i det her snapsting for børn, for eksempel, har jeg også været med i to år nu. Så jeg kommer til Viborg jævnligt. Det lyder godt. Det er altid en fornøjelse. Viborg og så internationalt. Kan vi lige slutte med, hvor får I så jeres internationale kunstnere og dansere med fra? Jamen altså, det hænger jo sådan sammen, at Martin, der står bag Dansomatic, han er kærester med en danser fra Taiwan. Mange ting. Og de arbejder sammen, de bor i Tyskland og arbejder sammen på Ørlig Statstheater. Og så er det den måde, de jo har fundet ud af at lave et udvekslingsprojekt mellem Taiwan og Danmark. Så det er ikke helt tilfældigt, at det er bare den connection. Det er simpelthen kærlighed, der har ført jer sammen. Bedre kan det ikke være. Nej, det kunne ikke være bedre. God arbejdsløs, ja, vi glæder os til at se. Den fungerer ikke ligesom din iPad, den fungerer med hernede, men den grønne, den skal man lige vente med, fordi så sætter man det i gang. You have selected performance number 3. Your performance will begin in 60 seconds. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Har en lille bitte pause, eller så danser I bare derudad. Det gør vi, ja. Kan du fortælle lidt om numrene? Hvordan har I valgt de enkelte danser? To af dem, det var nogle gamle, vi havde, som vi bare valgte at vise mere, for vi synes, at de er så gode, dem kan man godt se mere. De andre der, vi har fokus på, altså de nye, vi har lavet, der vi har fokus på sådan et dansk-taiwanesisk kultur, i form af både musik og dans, sådan at vi har haft en musiker fra Danmark og en fra Taiwan til både at lave et nummer sammen, og så også til at lave et nummer hver for sig. Og så derudover, så har vi så koreograferet oven på de musiknumre, som så har vi prøvet på sådan at gennemgå sådan en kreativ proces, sådan hvad har vi af bevægelsesbaggrund, for eksempel mig og den anden danske danser har en breakdance street baggrund, og så moderne ovenpå, hvor pigerne fra Taiwan, de har traditionel kinesisk dans, og så moderne ovenpå. Og det har vi prøvet på i en koreografierne, sådan ligesom, hvor både jeg synes, at musikken, den rammer meget godt sådan noget traditionelt, med traditionelle kinesiske instrumenter, og så lige pludselig kommer sådan en slags beat ind over, hvor de traditionelle kinesiske instrumenter samtidig er der. Hvor på samme måde, når vi danser, så prøver vi også at have de traditionelle kinesiske bevægelser, og så
det beatet lidt mere fra streetkulturen. Er det en kollektiv proces at finde frem til, hvordan den skal være? Ja, det er det. Altså, men koreograferet, det er, vi hjælper alle sammen hinanden, men det er sådan udspil, det kommer fra mig af, og så er det som regel en af pigerne fra den taiwanesiske gruppe, som hedder Mongtin. Hun er sådan nærmest primus motor for at få det hele fikset sammen til sidst. Så ja. For det er jo meget varieret. Det ene øjeblik er det en joystick, og vi så en glad lille dreng, eller ung mand, vil han måske sige, der har købt det her sammen med bedstefar, og han var helt begejstret. Så har I næsten klassisk musik ind imellem. Og så det er sådan et mix-max, som I får simpelthen sat sammen til. Ja, altså vi prøver på at vise, at nu har vi 5 stykker. Det kan variere. Vi har også været nede på 3 til at starte med dengang, for noget tid siden, da vi startede. Men vi prøver altid på at lave et så stort spænd inden for de forskellige stilarter, så det er ikke kun ren underholdning, men det er også et reelt valg, man kan foretage. Så vil du gerne se noget street, eller vil du gerne se noget mere klassisk? Ja. Og et helt show bliver det. I har masser af flotte rekvisitter, så er det paraplyer i... Vi prøver på at gøre det så professionelt som muligt, selvom vi er i sådan en meget uformel setting, kan man sige. Og det er I, og I tager rundt forskellige steder i Danmark. Hvordan bliver I modtaget? Generelt godt. Altså der er sådan lidt, vi var i Taiwan med det sidste år, og der var det, man kan sige her, der er det lidt sværere at komme i kommunikation generelt med mennesker, for det er meget sådan, at man vil helst ikke forstyrre, eller man vil gerne sådan passe sin egen business, eller man er travlt og sådan noget. Og så og hvis man endelig skal se på kunst, så vil man helst ikke involveres i det. Hvor de i Taiwan, der oplevede vi, at der var det meget mere sådan interessant, det der med at involveres i det. Men altså, når først, så bliver jeg så rigtig glad, fordi de få gange der, hvor vi så, nogle gange, der kommer altid en eller sådan noget, som bare sådan ser hele programmet igennem, uden egentlig at vælge, men bare synes hele konceptet, det er rigtig fedt. Og så, det er det, som jeg rigtig godt kan lide. Så altså, vi bliver altid modtaget godt med vores koreografier. Det var nogle gange lidt svært at få folk lukket til. Men i hvert fald havde I nogle meget små, begejstrede piger her, som dansede rundt, og kunne de have kommet ind bag ved jeres lille bambusstok, så tror jeg næsten, de havde gjort. Ja, det tror jeg også, de ville. Altså, jeg vil sige, at nu har vi været i gang i en time, så vi er sådan halvvejs, så det har været meget, det er faktisk gået ud over al forventning. Så det er meget sådan, folk, de smider ind lige med det samme, altså. Det gjorde de, og publikum blev bare siddende og sidder her endnu. Ja. Så det er i hvert fald et godt tegn for gadeteateret, ja, at folk bare bliver. Ja. Men fortsat rigtig god rejse, hvor end I jo både nationalt og internationalt, kan vi forstå. Ja, altså nu skal vi... Planen i fremtiden, det er at se, om vi kan lave sådan en Europa-tur med et lidt andet koncept. Så bliver det ikke længere Taiwan end Danmark, så bliver det noget med europæiske dansere, der alle sammen... Altså en for hver land i den europæiske union. Det er sådan fremtids... Jamen, vi glæder os til at se meget mere til jer. Ja, tak tusind fordi... tak.
You have selected performance number 2. Your performance will begin in 60 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hvem er vejen var så interessant?